Hey YouTube! Hey YouTube! Og velkommen til Nice News. Sorry, det larmer så meget. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Jeg prøver lige at skrue lidt ned på min lyd. Sådan. Ja. Og i dag vil vi så vise IP'en. Jeg skal lige IP'en. Den er her. Her er IP'en, og den kommer også til at være i beskrivelsen, selvfølgelig. Og jeg håber, I vil join. Og I skal læse reglerne. Meget vigtigt information om, hvad I må på serveren, og hvad I ikke må på serveren. Så er der nogle arrange her, I lige kan læse, hvis I vil. Og der er 3 owners. Mange. Hej, jeg ejer. Owners koster jeg ejer. Men vi kommer til at lave flere YouTube-episoder og så videre. Ikke Danny? Danny. Og vi glæder os til at se jer. Ja. Jeg håber bare, at I vil join den her server, for den er skidegod. Og se, der er en det her. Okay. Jeg håber bare, I skal join. Welcome to the new Camtasia Studio. Oh. We encourage you to watch and play with this getting started project. Toxic. Nej. Lol. Hvad fanden? LOL. Det kommer også lige med i videoen. Nå. Ja. Men I må selvfølgelig gerne sende den videre til jeres venner også. Så bliver vi rigtig glade. Jeg ved godt, det der, det er en fejl. Danny, hans navn er en... Danny navnet Støvle. Der burde jeg også stå. Ikke sandt, Danny? Jo. Men det gør jeg ikke. Ja. Men vi kommer til at lave flere YouTube-episoder med survival og alt sådan noget der. Er det ikke rigtigt? Panda Power. Hej. Hej. Sådan. Det var bedre. Pandaer. Og det er min kanal. Den kommer også til at være i beskrivelsen. Description. Hvad fanden I nu kalder det for? Men der kan være 20 inde på serveren. Og den er ret populær. Der er nogle stykker på ret tit. Ikke? Kig over dig. Fuck det er forkert. Ja. Skal vi så slutte her? Ja. Vi ses YouTube.